Jeg er altså på vej ind på Nord, og det er fordi Maria fra Pizzeria Il Faro. Det ser hyggeligt ud der. Ej, hvor er det bare hyggeligt altså. Hej Pia! Men Nia og Maria siger lige hej her, og kan I fortælle mig lidt om, hvem arrangerer det her, og hvad er det, der bliver lavet hernede? Ja? Hvor de samler alle orkestre i området og holder en stor fest for sammenkomst, og så kommer der plus scenerum byen i morgen. Ja, se, det er jo det, jeg synes, der var lidt sejt. Det var faktisk, at hun siger til mig, at der er bestilt en bus til jer. Ja, for at sikre selvfølgelig, at der ikke er nogen, der kører alkohol, spirituskørsel. Og det er jo trafikal kærlighed i den grad. Ja. Ej, det er altid også bare så glad ud, altså. Det er helt... Det er så fantastisk. Jamen, så vil jeg ønske jer en rigtig, rigtig fed aften. Og så husk, at jeg har jo et lille hyggeting her på søndag på Stags Hovedvej. Det er inde på Trafikal Kærlighed. Hvis I har lyst, så kommer der jo selvfølgelig pizza over herfra. Og så kommer der lidt hygge og en masse gavepakker, også med make-up og alle mulige lækre ting. Ja, så hvis I skulle have det, så dukker vi bare op. Fed aften til jer, ikke? Tak. Der var nogen, der vandt noget her. Video, jeg er ved at optage til kanalen Trafikal Kærlighed. Og det er jo fordi Nora, de står lige nu og har lavet den her julefrokost til jer. Og så er der noget med, at der er ikke nogen, der skal køre bil, fordi hvad er det, hun har sørget for? Der kommer bus! Det er Trafikal Kærlighed jo. Så fandt de pladser. Løbe ind i hinanden. Det ser lidt drama ud. Men det kommer, når I mindst venter det.